Ja, der er kommet en ganske fantastisk nyhed i Photoshop. Vi har fået et rammeværktøj til at kunne beskære billeder og klodse et eller andet op i et andet billede. Det er faktisk et rigtig smart værktøj, og lad os lige gå lidt i dybden med det, fordi det er ekstremt brugbart, hvis du laver noget til sociale medier og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Så lad os da komme i gang. Jeg har for eksempel det her billede. Jeg har et lille eksempelfil her, hvor jeg har 4 forskellige eksempler. Nå, jeg har et billede, jeg har knaldet ind i programmet her, og så tager jeg mit frame tool herover, som jo egentlig er bare sådan en krydskasse-ikon, og så tegner jeg bare ind over billedet, og kabum, så har jeg egentlig beskåret det. Men jeg har også nogle små dutter herude i den her afgrænsningsboks, og dem kan jeg skalere lidt på, så jeg selv kan bestemme, hvor stort det hele egentlig er. Og det var meget godt. Og så kan jeg flytte det lidt rundt, og så fik jeg sørme fat i selve billedet, og min ramme gik fra at være sort til at blive grå. Så nu har jeg altså fat i fotoet. Jeg dobbeltklikker lige. Nu har jeg simpelthen fat i selve rammen. Så et dobbeltklik, det kan altså flytte dig fra at være i indholdet til at være i rammen. Og bemærk, den har ikke en sort ramme. Det er bare en hjælpefarve, der ligger herude. Så hvis jeg ikke har noget markeret, jamen så ser den jo faktisk sådan her ud. Og det er da meget herligt. Nu vælger jeg lige billedet igen, så herovre i min lag på mit artboard også. Der kan jeg så se, at jeg har et nyt ikon, der er dukket op her i lavpanelet. Og det er jo bare min lille krydskasse, der ligger her, og så ligger billedet herinde som et skalerbart smart objekt selvfølgelig. Og noget, der også er smart, det er jo, at hvis jeg kigger i Properties, så kan jeg jo så se, hvad højdebredden er på mit foto. Så kan jeg jo godt gå ind her og så sige, den her skal helt nøjagtigt være 250 i stedet for. Jamen, så er den 250 høj. Min beskæring altså. Og det er da egentlig meget godt. Udover det, så kan jeg gå ind her og så også lige sige, at jeg gerne vil knalde et andet billede ind. Det ser vi på senere. Nå, hvad nu hvis jeg vil af med den her? Fordi min intention var egentlig at have et rundt billede her, og ikke et, der var beskåret som en firkant. Og jeg kan jo se heroppe, at jeg også har muligheden for at lave det rundt. Det vil jeg gerne. Så lige af med det, jeg egentlig har lavet, så hvordan kommer man egentlig af med noget? Jeg højreklikker på det herovre i lavpanelet, og så er der en, der hedder Delete Frame. Eller Remove Frame from Layer. Hvis jeg laver en Remove Frame from Layer, så er den bare væk. Hvis jeg laver en Delete, så spørger den mig også, om jeg egentlig også vil slette indholdet i min ramme. Altså hele muligheden med andre ord. Det er derfor, der er 2 options. Nå, nu har jeg så billedet liggende her, så jeg vælger så, jeg har valgt mit Frame Tool, så jeg tager bare lige den, der er chokolade. Og så vil jeg så tegne den ind, men jeg vil gerne have, at den skal holde proportionerne. Så jeg holder lige Shift-tasten nede, og så holder den proportionerne, og det bliver sådan en cirkel, der bliver tegnet ud i den her firkant. Lidt sjovt, det ikke viser en cirkel. Nå. Bum, men jeg får altså en cirkel, når jeg begynder at lave det her. Og så flytter jeg lige motivet lidt rundt og siger, jamen det her det skal være. Det her det er simpelthen, som jeg vil have det. Super. Jeg vil gerne have en streg rundt om det her billede. Så jeg kan dobbeltklikke lige igen, så jeg får fat på selve rammen. Og så hvis jeg kigger herover i Properties, så er jeg mulighed for at sætte en streg på i alle mulige farver. Og vi vælger lige en grøn streg her. Og så skal vi lige have en bølget størrelse på det. Det var den lidt fesengrøn, vi fik fat i der. Så vælger jeg lige en ny grøn. Sådan. Den er til at holde lidt mere ud at se på. Og så kan jeg så vælge, om den skal være indenfor, centreret på selve, hvor stregen er, eller om den skal ligge uden for min beskæring. Og i det her tilfælde vil jeg gerne have, at den ligger udenfor. Så det er jo egentlig meget godt, det her. Det virker da bare. Nu vælger jeg lige det billede, der ligger herover, og så smider jeg lige en maske på. Og på den maske tager jeg lige et forløb her, og siger, at det her billede det skal tone ud i den her retning, så det toner ud i ingenting. Ja, det var jo så egentlig det. Så hvordan vil det her værktøj egentlig virke, hvis jeg nu har et foto med en maske på, der skjuler noget andet? Så jeg tager lige mit værktøj igen, og siger, at den her gang vil jeg have en firkant, og så vil jeg beskære billedet her. Og det virker. Så kan jeg se mit lavpanel her. Jeg får den her specielle vektorramme, så har jeg mit foto, og så har jeg min pixelmaske herover, ikke? Og jeg kan gøre fuldstændig det samme som med det andet billede. Det har jeg egentlig bare inkluderet en maske. Se, det er da meget spiffy, at man kan det. Nå, nu går jeg lige ned på mit eksempel C her, og siger, jamen jeg har en ramme, der ligger her. Jeg har glemt at putte et billede ind i Photoshop, så hvad gør jeg så? Jamen så kan jeg egentlig bare bruge Properties her direkte, og så sige, jamen jeg vil egentlig bare lige have et billede ind, og så kommer der en dialogboks op, der så siger, hey, hvor har du dine billeder henne?
Jamen, jeg har en masse rod liggende omkring her, hvor jeg kan vælge et eller andet foto. Og så får jeg det ind der. Okay. Det er da meget nemt så. Så man kan også godt have tegnet rammen, inden man knalder billedet ind. Så det er sådan lidt med hønnen eller ikke. Men jeg gider slet ikke at have noget af det her, så jeg sletter lige det hele. Så jeg går lige over i et frækt værktøj, Custom Shape Tool. Det er frækt, fordi jeg har nogle forskellige shapes, der ligger i Photoshop, der ligger herovre. Ikke? Og kunne det ikke være herligt, hvis jeg kunne få sådan et hjerte ind, og så få et billede ind i det? Det har jeg jo altid kunnet. Så jeg tegner lige det her hjerte. Jeg holder lige shift nede, så det kommer ind sådan her. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at det her det i virkeligheden var min frame. Så går jeg lige op i Layer, New, og så er der så kommet noget nyt her, der hedder Convert to Frame. Okay, den køber jeg. Shape it, ja. Du må kalde den, hvad den nu er. Så har jeg så en ramme her, og den kan jeg så gå ind herover og så sige, jamen der var lige et billede, jeg gerne vil have smidt ind, og det var faktisk det billede her. Og så er den så inde i min ramme, som jeg lige har tegnet. Se, det var da meget smart, man lige kunne gøre det. Nu går jeg lige herover på mit eksempel D og tegner et hjerte. Jeg holder shift nede, og så kan I se, at der er et plus, så jeg tegner lige nogle flere hjerter her. Så det hele bliver på den samme shape layer. Det er det, der er tricket. Så jeg tegner bare lige en hel masse knald her. Og så tænkte jeg, hvad nu hvis at, alt det, jeg har tegnet her, at det nu også kunne blive til sådan en shape layer. Så det prøver vi lige. Så har jeg så hele min hjerteflok her. Det er nu lavet om til sådan en ramme igen. Og så skal jeg så egentlig bare kylde et billede ind i det her halløj. Og hvad skal vi finde på at smide ind på her? Lad os da hente. Violer. Så har jeg simpelthen lige fået bygget det sammen. Se, det er da meget cool. Men jeg åbner lige op her, så man kan se, hvad der sker. Så er det jo egentlig meget simpelt det hele. Men nu er jeg måske lidt kredsen, og så siger jeg, at det her billede, jeg vil gerne have en streg på det her billede. Så går jeg lige herop, og så siger jeg, vil have en rød streg på den, og så øger jeg lige lidt på det. Men jeg vil også have en skygge på det her hjerte, så der ligesom er en slagskygge på. Og hvis jeg går ned her, så tager nogle FX'er, og så siger, jeg vil gerne lige have en helt almindelig drop shadow. Og så ja, vi knalder den bare på, og så sker der ikke rigtig noget. Så hvis jeg lige går ind på billedet her, så skal jeg lige have fat i det rigtige værktøj, jeg tager lige flytteværktøjet herovre. Og får fat på indholdet ved at dobbeltklikke, så kan jeg se, jamen jeg har jo sørme fået mit FX på, men det ligger inde på billedet, der ligger inde i mit frame tool. Nå, så ud med det. Det duede altså ikke. Så jeg kan altså kun få en streg på selve min ramme her. Og det er jeg lidt utilfreds med. Jeg vil gerne have begge dele på, så hvis jeg nu er sådan super kredsen nød, så hvordan får det hele på? Jamen, så må jeg jo trække mig lidt ud af det. Jeg kan jo sige, at hvis jeg nu havde en gruppe, så det hele ligger ind i en gruppe, og oven på en gruppe kan du også smide effekter ind på. Så tager jeg så lige og tager min drop shadow her. Hvis jeg bare OK, så har jeg min drop shadow. Og så siger jeg, at jeg vil egentlig også gerne lige have en streg på. Så har jeg også mit stregværktøj, der ligger og roder rundt her i min FX-menu. Ja, så kan man så blive ved, så man også kan få streg og skygger og alt muligt andet, men det er bare at putte det ned i noget andet, og så kan man komme videre, og så kan man selvfølgelig kombinere sig ud af alting. Det er jo det, man kan i Photoshop. Man kan kombinere sig til utrolig meget, og det er jo rigtig rart. Men det her det er et utroligt stærkt værktøj, hvor man kan rigtig mange gode ting, og det er ret nemt at placere noget inde i noget andet nu. Det har altid været lidt besværligt med diverse pixelmasker og sådan noget. Det er simpelthen blevet meget nemmere, så det er et rigtig stærkt, rigtig spændende og pissegodt værktøj. Så se nu at komme i gang med det. For fanden da.